Velkommen til advent med Johanne og Christian. Mm. I dag er det anden søndag i advent, og det er den 7. december. Ja. I dag er der også langt imellem os to, Christian. Det er simpelthen, fordi der er tom stol. Hallo. Tag plads her. God jul. Tak lige måde. Skal du have noget kaffe? Ja, tak. Du skal simpelthen have noget specielt på. Det er noget, det er... gæster skal, så det, du skal ikke være... Det er bare, det er fint. Ja. Ej, det er løgn. Det er rigtigt. Ej, hvor er den fantastisk. Sådan det er det. Må jeg se? Vores jule, vores aller yndlings julesvætter. Det er... Og det er en sokkedyr med en pibe i munden. Yes. Vi skal jo lave brunkager og pebernødder. Det er løgn. Skal I bruge mine kulinariske evner? Det skal vi. Jeg ved ikke, hvad kulinarisk betyder, men ja. Jeg har handlet ind, så vi kan lave, hvad hedder det, brunkager og pebernødder, så jeg, det henter jeg lige. Det er bare godt. Ja. Vi mangler lysene. Det er rigtigt. Vil du have æren at tænde? Må jeg tænde? Det er faktisk mig, der skulle tænde det, men det jeg synes, du skal gøre det. Ej, det er rigtig, rigtig flink, det der. Så den er brændt godt ned, den der i hvert fald. Hold da op. Yes. Bum, bum, bum. Altså, det jeg har gjort, fordi det er sådan lidt tv. Jeg har snydt lidt hjemmefra. Ja. Det har jeg gjort. Så jeg har faktisk allerede lavet dejen. Så folk de sådan, ved, man skal bruge opskrifter og sådan noget for at lave kager. Det skal man ikke. Man skal tage den lidt på gefylen, du ved. Man ved, hvad der skal i. Der skal kanel, gær, salt er rigtig fint. Der skal man have peber, sådan 2 kilo måske nogle gange. Skal der ikke nødder i? Der skal jo ikke nødder i brunkager. Er det dig eller mig, der laver det her? Ja, undskyld. Tak. Så putter man bare lidt vand i, og så er det faktisk fint. Det er ikke så vigtigt, at der kommer sukker i. Det vigtigste er faktisk bare det her peber. Sådan der. Du kan allerede nu se, at den har den rigtige farve, ikke, til en brunkage. Sådan. Så skal den faktisk bare lige hæve lidt, og så er den klar til at blive bagt. Åh, oh, den siger en lyd. Ja, det er mega mærkeligt. Ja. Den siger lyd. Ja. Ind med det. Så. Langt, så tror jeg, vi skal give sådan nogle... 30 sekunder sted, eller sådan. Ja. Meget godt. Kan du finde ud af at bruge den? Det er spørgsmålet. Nej, det er sådan. Ja, 30 sekunder. Det er 30 sekunder. Vores. Noget med at starte et eller andet. Så skal du trykke der, ja. Wow. Det er nærmest som ren magi, det der sker inde i sådan en mikroovn. Man, man smider dejen ind, og så kommer det bare ud som perfekte kager. Wow. Ja. Er det pebernødder, eller er det brunkager, vi har lavet? Jamen, det kan vi jo kan prøve at kigge på det. Ej! Er den hejs? Se! Det skulle lige være værd. Det er det, jeg siger, Christian. Det lader det samme dig. Det er den samme dig, simpelthen. Det lader det samme dig. Ja. Skide fedt. Pebernødder, brunkager, samme brune masse. Ind i mikroen, 30 sekunder. Bam. Bum. Mm. Skal vi? Og så er vaffler det hele. Ja, ej, hvor er det altså bare hyggeligt, det her. Ja. Det er faktisk noget at tænke på. Hvorfor er det egentlig, at man æder det der? Der er specielt grund til, at man spiser sådan noget der til jul. Det ved jeg ikke, altså, jamen, fordi man kunne lige så godt spise alt muligt andet, ikke? Ja, men man laver også de der skide appelsiner der med sådan nogle... Clementiner med nelika, eller hvad det hedder? Jeg ved det ikke. Hvad tror jeg generelt, det som folk bedst kan lide? Har I nogen idéer? Er det ikke sådan noget med chokolade? Jeg tænker bare, jul og chokolade, er det ikke sådan lidt det samme næsten? Jo, det er faktisk. Jeg tror, det er pebernødder. Okay, du siger chokolade, pebernødder. Jeg tænker, folk de nok... Ja, de kan nok også bedst lide konfekt, ja, tror jeg. Jeg tænker på, om vi skulle sende Oscar ud og, og spørge folk ud på gaden. God med dag. Så lave lidt statistik. Jeg er i dag taget til Nisseland midt i København. Og lad os høre, hvad folk bedst kan lide. Brunkær eller pebernødder? Brunkær eller pebernødder? Så kan det være, man er. Pebernødder? Ja, ja. Ja? Ja. Det kan du godt lide. Ja. Åh, der er juletræer. Pebernødder eller tequila? Tequila. Fadrønge? Nej, pebernødder. Fadrønge? Pebernødder. Brunkær eller tequila? Begge dele. Ja, for søren da. Tequila. Hvis du skal vælge mellem pebernødder eller brunkær, hvad skal du så bedst lide? Pebernødder. Tequila? Pebernødder. Fernebranca? Pebernødder. Hvad er det nu, de kaldes de der? Du skal da prøve den på. Søren da. Så er du klar. Så skal jeg bare have en tequila. Pebernødder eller... Brunkager. Jeg tror vist ikke, at der er nogen tvivl om, at folk bedst kan lide tequila. Så tilbage til jer i studiet. Ja.
Oscar. Hvorfor har han den der hat på? Ja, prøv at høre, han lignede. Hvad var det, en ond det var nisse? Det var da alt. Det var overhovedet ikke en nisse. Det var da bare åndssvagt. Ja. Oscar er jo ikke den eneste, der har været på gaden. Fordi det har vi jo også. Det er rigtigt. Vi har købt adventsgaver igen. Kan vi ikke lige se det? Jo, lad os se det. Vi er ude og købe dem. Cool. Lav selv slik. Skal vi prøve? Jeg ved bare ikke lige, hvad det skal bruges til alt det her. Her er der noget. Skal vi gøre det? Så skal jeg købe adventsgave til Christian. Hey, der har vi den. Fedt at bede jer. Jeg har fundet noget lidt sjovt, som jeg glæder mig til at give Christian. Vi skal udnævne venner. Vi lavede nemlig konkurrence sidste uge også, hvor vi bad jer om at svare på, hvorfor man holder advent. Fordi det fandt vi jo ikke rigtig ud af. Så du sagde, at du vidste det, det vidste du ikke, Christian. Jeg havde en idé om det i hvert fald. Ikke, det var ikke så god. Men vi har fundet en vinder, og vinderen er... Det var sgu en meget sjov grund, synes jeg. Det var alternativt. Ja. Ja, godt fundet på. Det... Ja, så tillykke til dig med, med din hvad hedder det, adventsgave. Så vi game, og vi skal have en sten, saks, papir. Yes. Ja. Det er fordi, at det gør vi hver gang for at finde ud af, hvem der først skal åbne gave. Sten, saks, papir nu. Hvorfor taber jeg altid? Det er woman power, det der. Ja. Jo. Værsgo. Du lag mere. Wow. Nej. Opkvikkende urtete. Vi har fået hver sen. Wow. Okay. Ej, det er vi virkelig glad for. Ja. Tusind tak. Tusind tak. Det har alligevel været god. Ja. Hvordan vidste du, jeg har sådan en svaghed på dem her? Det var det, jeg vidste. Ja, det du var. Du er vild med Ninja Turtles. Jeg er vild med Ninja Turtles. Jeg har lige set den nye film, og jeg synes, det er så fedt. Jeg har fået Raphael. Fedt. Vi skal lave en konkurrence, og den konkurrence, den kan du simpelthen deltage ved at skrive nede på vores kommentarfelt, hvor du simpelthen stiller spørgsmålet. Du svarer på spørgsmålet. Vi har det så længe. Hej. Hej hej.